min hjemløshed, den kom sig af mit ægteskab røg. Så da ægteskabet det sådan smuldrede, begyndte at smuldre, så tydede jeg tilbage til stofferne. Så jeg har røget ud i stofmisbrug i 28 år med sprøjte og nål og det hele muligt. 12 år levede jeg på gaden som hjemløs. Jeg har ikke boet på herberger eller forsorgshjem eller noget. Jeg har boet på sofaer rundt omkring hos venner og bekendte og familie i de første par år. Så var den kvote ligesom opbrugt, så var jeg ude på gaden. Men jeg har altid gerne ville arbejde, jeg ville lave nogle ting. Jeg kunne ikke rigtig arbejde. Jeg var så kommet til skade i 72. Jeg mistede min store tog af balancen, så jeg kunne ikke lave det, jeg gerne ville som blænkestær. Og man kan heller ikke gå på arbejde, når man ikke har et rigtigt sted at stå op fra. Altså man kan ikke gå på arbejde fra rendestenen. Så det blev simpelthen til, at jeg hang i det misbrug der og hjemløsheden. Boede på offentlige toiletter, opgange, kældergange, ude i skoven, i bioarker. Jeg har været spejder, så jeg har lært at lave bioarker og lært overlevelse. Så det klarer jeg mig med. Men misbrug, det holdt ved indtil at det endte galt, fordi jeg tror også noget kriminalitet til for at holde det misbrug oppe. Så lige pludselig så var politiet der, og så var jeg i spil. Dengang var der ikke rigtig nogen særlige hjælpeforanstaltninger. Der var ikke nogen, man kunne ikke sætte hus forbi. Der var ikke nogen sand organisation. Der var ikke rigtig noget hjælp til hjælp. Der var en bistandslov, så man fik bistand, når ikke man havde arbejdet. Så den er bedre end den her, som der er i dag. Så man havde på en måde kunne man godt få lidt flere penge. Men når man var hjemløs dengang, så skulle man lave noget, der hed opholdserklæringer. Så man skulle bevise, hvor man var hen, hvor man opholdt sig hen. Men så brugte jeg meget kriminalitet. Det var mit valg. Det var noget af det, jeg kunne. Det var stjæle i butikkerne og lave falske checks og på den måde klare mig. Mad, det stjal jeg også. Stege og alt muligt. Altså, solgte på gaden. Også for penge til stofferne. Og altså, da jeg flyttede der, altså jeg er sådan ved at falde på plads nu. Altså nu er det snart et år siden, jeg var hjemløs. Men det tager enormt lang tid at komme ovenpå igen. Og det, der har hjulpet mig mest, selvfølgelig er det jo det, at jeg sover i min egen seng nu igen. Og er glad for at tage mit eget bestik frem med min sofa og sådan nogle ting, som man har været glad for før tiden. Men sand er absolut også det sted, hvor det er, jeg har fundet kræfterne. Der er ikke noget bedre end at hjælpe andre mennesker. Så glemmer man lidt sig selv. Ja. Der er mange unge mennesker, som slet ikke kan forstå, hvorfor man bliver hjemløs. De kan ikke sætte sig ind i, at der er omkring 13.000 mennesker om året, der bliver hjemløse i Danmark. De har en opfattelse af, at det er dem, der ligger ude på gaden. Men det er jo kun dem, vi sådan visuelt ser. Mange gemmer sig. Og det gør unge mennesker også, at de første par år, de er hjemløse, hvis de bliver uvenner med deres forældre. De kan ikke få noget arbejde, og de har kortet deres uddannelse, og er sådan egentlig talt lidt træt af systemet. De første par år, så brænder de måske rundt og sover hos venner og bekendte, og er egentlig talt ikke klar over, at de er hjemløse på en måde. Men lige pludselig, så sker det jo altså, så, som Sten sagde før, kvoten var brugt op, så står man på gaden og har ikke rigtig noget sted at bo.